Det som ActiveFloor gør, det er, at den putter sjov og bevægelse ind i læring. Det er faktisk helt fantastisk at se de her børn hoppe rundt, springe rundt, lege, kaste sig på gulvet, bare for at modtage noget læring. Det er faktisk meget sjovt. Måden man arbejder med spillene på, det er sådan, at til hver eneste spil, der er der en webeditor. Vi har quizspil, vi har aktivitetsspil, vi har vennespil for de helt små børn, vi har et havespil osv. Der er masser af spændende spil, hvor man laver indholdet i clouden i sin internetbrowser. Det er smadret nemt rent teknisk at ændre, men selve de pædagogiske eller de visuelle, de kreative tanker, der skal til, ja, det kræver selvfølgelig forberedelse. Man genbruger sine spil igen og igen. Det grafiske, det flowmæssige i spillene, det indholdsmæssige gør, at de 10 spil kan blive til 100 eller til 1000 forskellige. Jeg synes, at det der historiespil var sjovt. Det var virkelig sjovt, når man hele tiden skulle finde på nye ting. Men man glemte det også nogle gange, og så var det en frø, som der vandt. Og man kunne også lede efter dyr. Og sommerfugle og biler og mariehøn. Det var alle de dyr, jeg så. Vi har valgt at lave det som en abonnementsordning med en relativt lav ydelse per måned. Med abonnementet, der er der cloud-softwaren, alle spillene, der er serviceaftaler, der er al hardwaren, der er det fornødne hardware, computer osv. Og så er der også hele installationen, hotline, og der er også noget træning. En af de ting, jeg glæder mig rigtig meget til i den kommende tid, det er at se, hvordan børnene vil tage til sig. Jeg synes, man får rigtig ondt i numsen af at sidde meget på de der stole, så det kunne være rigtig sjovt at komme op og lære noget. At man kan vælge alle mulige spil, man kan bare prøve, og man kan være flere end ikke bare én, ligesom når man spiller på iPad eller et eller andet. Det er sjovere, og det der er sjovt, det husker man bedre.